Og hjertelig velkommen til denne Journeyman. Afsnit 13 er jeg på her, hvor vi er i slutningen af sæsonen hos Newtown. Og vi skal i pokalfinalen i det her afsnit. Vi skal ud og kæmpe om de europæiske playoff-pladser. Siden sidst, så er der sket lidt forskelligt. Jeg har valgt at ændre taktik. På det første, lad os tage den først. Taktikken. Jeg har vendt den her diamant på midtbanen lidt om. Så den nu hedder to defensiv og en venlig central midtbane. Om det giver lidt... Ja, det har det faktisk. Det sidste afsnit, vi havde, det var Canafon... Hvor vi taber 1-3. Så tog jeg nu lige en venskabskampe for at teste min nye taktik af. Gik egentlig okay. Så Havard, Ford West, valgte 200 over, og så fik jeg udgjort mod TNS. Og Connors Quay fik jeg også udgjort mod. Så vil jeg ved at kigge lidt, fordi nu begynder vi også nærme os. Vi har sidste kamp i mesterskabskonferencen. Og vi har playoff allerede om søndagen. Playoff til de her europæiske pladser. Jeg tror, vi ramler ind i, at vi ikke når pokalfinalen i det her afsnit. Jeg ved ikke lige helt, hvordan det er struktureret det her, men jeg nu håber på, at vi virkelig pause, inden vi skal spille pokalfinale. Det ser umiddelbart ikke sådan ud. Jeg håber ikke, at vi skal spille to playoff-kampe, inden vi skal i pokalfinalen. Fordi at så... så ved jeg næsten ikke, hvad jeg skal satse på. Men det prøver vi at... Det får vi at se, hvordan det kommer til at gå. Hvordan det spænder ad. Vi tager den første kamp her. Mod Canafon. Canafon. Jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder. Kærnerfaren. Tavlen. Det er det første, vi spiller mod nu. Det kan godt være, at det går ind på et langt finaleafsnit der, hvis man kalder det. Plus jeg har en computer, der er virkelig langsom i PC. Det er fint. Godt. Jo, vi har mistet vores første målmand. Don, han er Don i klubben, desværre. Han røg videre til et engelsk hold, og det hænder med det samme simpelthen, på en fri transfer. Så, vi har vores anden målmand, David Jones, og ham håber jeg. Jeg håber, han kan leve op til bare lidt af Mr. Duns ære. Han er ikke nær så god som vores tidligere mål, men vi må nøjes med det, vi har. Det er der ikke så meget, gør vi. Nå. Lad os se. Vi skal vinde den her kamp. Han er vigtig. Den er meget, meget vigtig. Yes. Kom så, drenge. Går lidt langsomt. Ej, jeg er ked af det hakker helt vildt. Det er som om, når jeg lige skal starte det hele op igen, så... skal lige varme op. Ja. Sears, Murphy. Så har jeg om lidt igen. Det er dejligt. Det er skidt der. Jeg synes det er skidt. Nå.
Det var ikke lige planen, det her. Kom så. Nå. Men altså. Jeg håber ikke, det er et varsel om, hvordan... Hvordan vores pokalfinale går, fordi det her, det er... Det er skidt. Også selvom vi ender taktik. Det er rigtig skidt. Det er godt, vi bygger et helt nyt hold op. Det tænker jeg. Lige nu føler jeg ikke, at vi kan komme ret meget videre med det her hold. Sådan. Sådan der. Silai Ismaili. Så kommer de i gang til at få en 3-2 lige om lidt. Uff, det var tæt på. Aaron Williams, der var vores topscorer, han er faktisk på vej tilbage. Det kan faktisk være, han kan få det spilletid snart igen. Det er ikke en mand, jeg tror umiddelbart, det er for længe med, fordi han... Alle alarmklokker lyder, når en spiller har været skadet så lang tid. Så jeg tror måske, han er fortid i klubben efter den her sæson. Fordi at med den skadeshistorik... Oh, sådan! 2-2! Så tør jeg sådan ikke at bruge ham. Eller forlænge med ham. Det ser ud til at vinde på en femteplads. Det er egentlig okay. Taget betragtning af... Og skidt det er gået i det her mesterskabsslutspil. Det er ikke gået særlig godt for os. Det må jeg bare indrømme. Og dem vi skal møde i playoffen, det bliver under Flint Town, Hammerford, West og Ballertown. Det er ikke fordi det er helt skidt, tror jeg. Kom så. Ej. Okay, vi har ret mange gule kort. Skal også lige til den gode side, synes jeg. Vi tager lige en del indskiftning. Ej, 3-2. Hold da op. Fortsætter der udskiftninger. Vi er faktisk tæt på fjerdepladsen. Det er næsten en skam, ikke for den. Bare lige for symbolsk. Det kommer ikke til at gøre det helt store forskel. Men ja, jeg tror vi runder i hvert fald den del her af mesterskabsslutspillet endnu. Men femteplads, det er egentlig okay. Og en sejr over Canafon, som vi skal møde i pokalfinalen lige om lidt. Det bliver en interessant pokalfinale. Det er ikke nogen tvivl om. Ja. Yes. Nu er jeg lidt spændt på, hvornår vi skal spille. Det er ikke kommet frem nu. Rosalie Ismaili. Det kommer nok nu, hvem vi skal spille mod.
Og der er lige en krop besked fra bestyrelsen, der ønsker mig held og lykke i finalen. Det var dejligt. Der er ikke kommet noget nyt frem endnu. Det er bare været lodtrækningen, der kommer her omkring... jeg tror jeg næsten, at jeg håber, det er. Nå, det finder vi ud af. Jeg vender tilbage med en kamp om lidt, om det bliver finalen, eller om det bliver en europæisk kvalifikationsplads opgør eller andet. Det finder vi ud af alt om lidt. Godt. Jeg tror, hvis jeg kommer til at indlede afsnit med at sige afsnit 13. Vi er altså ved nummer 14. Det må jeg undskylde. Vi er i gang med at... Ja, jeg har fået afklaret nu, hvornår vi skal spille vores... hvad hedder det? Kvalifikationsfinaler. Det bliver først efter pokalen. Så er der to semifinaler og en finale. Så det bliver så i næste afsnit, det sidste afsnit for den her sæson. Jeg har valgt at... forlænge min kontrakt med Newtown, så jeg også har i næste sæson. Så vi tager i hvert fald en sæson mere i den her klub, og så ser vi, hvor vi ender hen. Vi er jo stadig i gang med vores licens, tror jeg. Jeg tror ikke, vi er færdige med den. Vi har en B-licens, som vi er på vej til at få. Vi stiger også lidt i de forskellige ting her. Så det begynder at gå frem for os. Til kamp i dag, der har vi ikke nogen angriber udover Aaron Williams og ham, den unge portugiser. Så jeg satser på, at Aaron Williams han er klar. Og hvis han ikke er klar, så er det bare ærgerligt. Jeg tænker, det er nu, vi skal bruge ham. Jeg har ikke andre alternativer, synes jeg lige. Så jeg forventer, at... og håber. Jeg forventer nok ikke, det er måske... Jeg håber, han kan komme ind og gøre en forskel. I den her kamp. Han er nok ikke i super form, men det er pokalfinalen. Det er så vigtig en kamp, at selvfølgelig skal han ind og spille den i hans comeback. Og hvis han ikke kan lave på kasser, så vil det være fantastisk. Og jeg vil virkelig, virkelig være bæret over, hvis han kunne løfte trofæet. Altså det... Den sæson, han havde lagt op til at skulle have, hvor han virkelig skulle vise, hvad han kunne, den bare gik i vasken. Næsten lige sådan, vi overtog, og så kommer tilbage, kom ind og spille en pokalfinale. Det er jo næsten en historie i sig selv, jo. Så ja. Det er nu, det gælder. Pokalfinalen. Mod et hold, som vi har haft det nogenlunde med. Altså, det er ikke TNS. Dem har vi jo slået. Det var vigtigt. Så vi har faktisk... Jeg synes, vi har en helt åben finale. En finale, hvor vi lige så godt kan løbe med det. Og hvis vi får vores første trofæ... Okay. Første trofæ, så... Bestyrelsen tror, vi vinder, og det gør fansen også. Ja. Lad os gøre det. Lad os gøre det. Ej, nej. Den vigtigste kamp i min karriere indtil videre. Det blev mod... Det blev en valisisk pokalfinale. Kom så. Der kommer de. Jeg skal lige det her gengivelse. Mål. Det glemmes. Jeg havde ikke slået til.
Sådan. Så er det pokalfinalen. Kom så. Det er skidt. Uff. Jeg er lidt nervøs, det er derfor jeg ikke siger så meget. Jeg er lidt spændt og nervøs. Fordi at det er en pokalfinale. Det er altid spændende. Det er ikke så mange af dem jeg har haft. Kom så her over den. Kom der. Jeg havde ikke forventet at vi skulle have en pokalfinale i vores, som man siger, første sæson i Jordan. Men vi er jo sådan set stadig i gang med første sæson, selvom vi er to klubber. Hvor det er godt reddet. Og Williams han er allerede ved at være træt. Han er småskadet igen. Luis Robles kom ind. I stedet for. Han klar en halv time, så var han skadet igen. Det er ikke noget, jeg vil pøbe med det. Jeg havde ikke forventet, at han kunne klare hele kampen. Robles har vist sig op som en skarp angriber, faktisk, selvom han ikke angriber. Så det var fedt, hvis han også lige kom ind og lavede på kasser. Så. Vi har spillet, vi har haft mega mange chancer. Ikke som store, men... Åh, kom så! Åh, hvor er jeg nervøs. Det er da helt vildt. Nå, sejt. Lad os nu få den her sejr. Lad os nu få den. Puha. Jeg har momentum i mest af kampen. Luka Murphy. Sådan. 1-0. Jeg ser det i gengivelsen. Nå. Jeg synes ikke lige, det er ham, der skulle pytte med det. Og nu er han træt. Tag den 16, når jeg knækker den. Ej, vi har en gul kort igen. Jeg er ikke vild med de der gule kort. Kom så. Kom så. Rubles. Ej, hvor er det irriterende, han. Offside. Var han stor? Ej, det var han ikke, da. Det var den godt nok ikke. Nå. Nu gør jeg også bare noget, fordi jeg synes, det er lige lidt træls, at man ikke kunne se offside, så jeg tager lige for sidelinjen. Nå, vi står i gang, for det er da. Vi skal vende den her gang. Kom nu. Dylan Downs? Nej. Og så unge portugiser kom ind. Sidste minutter. Det kunne være fedt, hvis han lige også rundt den af. Kom nu! Vi er så tæt på at vinde pokalen.
Tæt på. Ej, hvor er det vigtigt, mand. Pokalvinder. Første gang siden et eller andet lang tid. Ej, hvor er det vigtigt. Første pokal, mand. Woo! Den vildeste pokalturnering af alle. Ej, det var et fedt billede, der. Det er første trit mod Champions League. Det kan jeg mærke. Nok ikke lige med den her klub, men... Ej, hvor har jeg glædet mig til at spille den her finale. Det er da helt vildt. Fedt. Den venisiske pokalfinale. Sådan. Hold nu op, mand. Ej, det er vigtigt for det på CV'et. En pokalfinale. Jeg ved godt, det er bare i Wales, men det her, det er... Det er stort. Det er første gang siden... Siden. '94-'95 sæsonen, at vi vinder. Det er første gang i over 100 år, at klubben vinder pokalfinalen. Det er stort. Det er mega stort. Altså, det er jo kæmpestort. Det er lige for at blive en legende i klubben, altså. Kan man ikke tjekke det, hvad er legenderne? Historik. Oversigt. Nej, jeg kan ikke se det her. Nå. Men er det ikke første gang siden 1800? Det var 1895, hvor sidst kan de vandt. Så 2023. Wow. Det er fedt. Det gør også meget for mit CV, det her. For at være helt egoistisk på den. Selvfølgelig nyder succesen for klubben, men... Det er også vigtigt at få en pokalfinale på CV'et. Det er fedt. Nå, det var det for afsnit 14. Pokalfinale. Nu skal vi de der europæiske, den der europæiske plads i hus. Det håber jeg bestemt, vi får... Hvem vi skal møde, det ved jeg ikke nu. Jeg tror, det er Haverford West. Men det må vi lige se i næste afsnit. Men i hvert fald pokalfinale. Den er sikret. Vi er pokalmestre for første gang i over 100 år. Det er kæmpestort. Tusind tak, fordi I så med. Håber, I nåede det lige så meget, som I gjorde. Jeg glæder mig ekstremt meget til det afsnit her. Ekstremt meget. Jeg kan slet ikke sove på grund af spændingen. Men det er dejligt nok, der er påske nu. Det har været et stykke tid faktisk, men ikke. Jeg tror, når I ser det her, så er det påsken forbi. Tusind tak, fordi I så med. Kære godt. Hej. Og der er lige men. Vi er ikke kvalificeret til en europæisk Conference League, fordi vi vandt pokalen. Det er helt fuldstændig overset. Så den er hjemme. Vi er sådan set færdige for den her sæson. Der kommer, ja. Pyt, det var bare lige et hej moment. Så vi ses i næste afsnit til den nye sæson. Hej.